Den vigtigste årsag til, at vi valgte Tixley, eller en af de mange vigtige årsager, var, at vi i forvejen bruger Jetsplan, så vi kunne integrere Tixley med Jetsplan og få en masse vinding ud af at sende data både fra Jetsplan til Tixley og fra Tixley tilbage til Jetsplan, som gør Tixleys data tilgængelige meget mere bredt i vores organisation. En anden vigtig årsag, også for mig personligt, var, at jeg synes, det er en virksomhed, der stadigvæk trods 10 år er præget af den her startup-ånd. Så det virker agilt, og det er dejligt. Det er et system, der er lavet i nyere tid, så den håndterer de måder, man arbejder på online nu, og Tixley er med på at udvikle sig sammen med de tendenser, der er. Tixley har blandt andet gjort livet nemmere, fordi jeg synes, det er meget nemmere at være en god vært og yde godt værtskab for de mennesker, der kontakter os, fordi det er så nemt at bruge. Vi kan sende dem direkte links, vi kan hjælpe dem ind, vi kan tagge dem, så de får rettigheder, basket rules, alt sådan noget, der gør, at det er agilt at være en god vært for sine kunder. Og det er vigtigt i kulturbranchen, fordi vi vil gerne have, at vores kunder kommer glade tilbage og anbefaler os til alle andre. Jeg vil gerne anbefale Tixley til alle, der søger et billetsystem. Det er jo ikke sikkert, det passer til alle og enhver, men jeg synes, man skal prøve at tage en snak med det. Især hvis man er en kulturinstitution, spillested, teater, fordi det mærkes tydeligt, at det er kulturbranchen, at det her system er lavet til, og det er dejligt.